rammer Patrick. Jeg har det godt nok med. Så danser jeg ikke engang. Så stemmer altså jeg ikke engang. Det er ikke engang løg. Tag lige lyset fra. Prøv det nu, det er ikke skram. Vi tager lige sikkerhed, ikke? Syng med, Daniel. Det er bare med til at lave den der væk lige om lidt. Derhjemme, beskrådning var en abedans. Se, det her ligger på Facebook lige om lidt. Jeg vil nødt til at have mig alene hjemme. Nej, hvor er det virksomt. Skal du stå så tæt på fjernsynet? Patrick, gå lige lidt væk. Ej, jeg forstår godt, hvorfor jeg står så tæt på, for at du bliver ramt. Sig hej til Facebook, Daniel.